Så da jeg får et opkald af Christoffer, der sådan siger, hey, hvad så? Vil du med på jump-off? Og jeg spørger sådan, ja, hvad er planerne? Han siger sådan, det ved jeg simpelthen ikke. Og så i første omgang, så havde jeg egentlig en masse andre planer. Og jeg ved ikke, hvor vi skal hen, og jeg ved ikke rigtig, hvad der skal ske. Og så lagde jeg sådan, sige, det må jeg lige finde ud af. Og så ringer jeg et par dage efter, eller egentlig afbud. Og så lå jeg sådan derhjemme, der havde lagt på der, og var sådan lidt... Det er lige meget, hvor vi skal hen. Og det skal da nok bare blive mega fedt. Og så det her projekt, jeg nu havde gang i, det fik jeg så bare rykket i en mega fart. For så bare ringe for at sige, jeg er mega klar på at tage på tur. Og så finder vi bare ud af, hvad der skal ske. Jeg vil bare sindssygt gerne på tur. Bodies on bodies and floors, turn them straight to a corpse. I will not show you remorse. Yeah, I'm a savage, of course. Pull up like 20 deep, bet we just might shut this thing down for the one time. Ain't no sunshine. Remember that one guy in that one show with that one crime? Well, that's how I'm feeling now. I'm finna go make a killing now. Yeah, that's how I'm living now. I'm finna bust through the roof right now. Got a handle on the game, put a candle on my name. Never can put out the flame. Never cared about the fame. Asking my words cause of time, yeah. They gotta change their mindset. You say we speaking the same language, yes, I ain't speaking your dialect. Already got it, already with it. What is the hype about? Already did it, already seen it. It's already done, What is the hype about? We already won. Already got it, already with it. What is the hype about? Already did it, already seen it. It's already done, What is the hype about? We already won. Det var en løgn. Hej drenge, vink! Benjamin! Jeg tror ikke, det var en opposition imod noget. Vi har faktisk lavet det hele, og har været glade for det hele. Men jeg tror, vi så et eller andet vakuum. En eller anden plads, der ikke var fyldt ud. Det, vi synes er fedt, det vi nogle gange synes faktisk er fedest ved gymnastikken, det er det, der sker i træningslokalet. Det er det, der sker, når vi bare træner, og når vi leger, og alt det der. Og så vi også en masse sampler på det tidspunkt. Fra nogle gule pastelfarver, grå haller optaget med nogle kartofler et eller andet sted. Med de vildeste spring, og de vildeste fyre, og den fedeste stemning. Men det kom bare ikke til rette i det sådan... udtryk, gymnastikken havde. Jeg har fået 6 nye følgere på Instagram i dag. Jeg synes, du var stiv nervøs. Jeg har faktisk 3 af dem, hvis der er. Yes, skal vi bare køre den af? Nu siger du bare 2. Men sådan den helt store historie, eller bare sådan lige hurtigt om alt det, for jeg har fandme lavet meget forskelligt. Det er sådan en lang vej, for jeg er endt her. Start med at fortælle, så skal jeg nok. Så afbryder du bare, når det er for meget. Okay. Jamen, jeg hedder Oliver, og jeg kommer sådan oprindeligt fra en lille by på Sjælland, der hedder Haslev. Og det var egentlig sådan i Haslev, jeg startede min gymnastikkarriere. Det er ikke en særlig hyggelig by. Jeg har lavet rigtig meget gymnastik i Haslev, jeg har gået i folkeskole i Haslev, men Haslev er også en by med rigtig mange rockere og rigtig mange folk, der gerne vil slås, når man tager i byen. Alle mine kammerater, dem har jeg mødt, altså alle mine nuværende kammerater, har jeg mødt igennem gymnastikken. Jeg ved ikke, hvad det er, men vi er bare enige om rigtig mange ting. Så de drenge, jeg møder der, vi har bare samme værdier, og vi vil bare det samme. Så at komme afsted på sådan en tur her, og stå op om morgenen sammen med alle gutterne, og så bare blive spurgt, hvad har I lyst til at lave i dag? Og der er ikke noget reglement, og der er ikke nogen regler, der er ikke nogen, der siger nej, og der er måske vigtigst af alt ikke nogen, der siger, ej, det kan jeg ikke lade sig gøre. Altså alt kan bare lade sig gøre på sådan en tur her, og det skal nok bare komme til at ske, hvis man gerne vil have, det skal ske. Det kan jeg godt lide. Vi er 17. Ja, men himlen den åbnede sig, som den aldrig åbnede sig før. Og karavellen, den har låst dørene på sig selv. Vi stod ude i regnen, men heldigvis så Elisabeth, som bor lige ved siden af den her ruin, som vi har været i, har været sød at åbne sit hjem for os. Det er jo bare hyggeligt. Det er ikke hver dag, jeg har så mange kjekke unge mænd på besøg, skal jeg bare sige.
Snak videre. To be continued. Ville, du er en stjerne. Tak for hjælpen. Yes, ha' det godt. 2-3 timer. Vi har en gammel Caravelle folkevogn, der holder 2 kilometer den vej. Ja, men nøglen ligger inde i. Kom op! Hold kæft, mand. Shit, det der. Nå, i mål. Har du selv bygget den pind? Hele bilens bilnøkkel. Han har den. Hold kæft, det er godt. Vi har fået den. Vi har nøglen her. Det er så vigtigt. Det er jo godt nok nemt. Hvorfor gjorde I ikke det her selv? Ja. Altså en ægte jumper havde gjort det her selv. Hvor kan man købe sådan et kit? Jeg vil ikke købe, der er til at kit. Drengene, hvad er kæmpe største bummer på den her tur? Han er ved en stør på en tankstation. Arne, jeg vil giftes med dig. Fuck you. Lol, epic. Epic. Godt ord. Fucking 10 ud af 10. Kalder det vorte. Vi er kommet lige om lidt. Fuck, hvor kedeligt. Det vi sådan har snakket meget om, at vi godt kunne tænke os at gøre gymnastikken til noget, som er lige så fedt og lige så cool som at stå på skateboard. Det tror jeg, der er rigtig mange, der kan sådan identificere sig med. Det tror jeg, der er rigtig mange, der har et ønske om, at det sker for gymnastikken. Personligt så har jeg altid gået til gymnastik og synes altid, det har været sjovt. Men jeg synes også altid, det har været lidt underligt at skulle hoppe i sådan noget mega tætsiddende tøj. Du kan jo fandme se nogle gutter dengang, der kommer i deres Karl Kani skaterbukser og hvad de ellers kommer i, og så trækker de i en lille trikot. Og så var det som om, at efter man havde gjort det i 10 år, så lød man ikke rigtig så meget mærke til det mere. Så var det jo bare sådan, det var. Så jeg tror egentlig bare mere, at vi vil have gymnastikken til at være de mennesker, der laver den. For det er jo svært at skulle tage et kostume på, hver gang man skal lave gymnastik. Vi skulle lige til at have den vilde banesession, men nu vil vi hellere have is. Så det gør vi. Så er der nogen, der skal ud og location scout, og så får vi lige en is, drengene, og sidder i noget sol. Og da vi har siddet der i sådan en 45 minutter, en times tid, så er der faktisk overhovedet ikke stemning for at skulle ned og springe. Alle er bare helt vildt brændt af at sidde i solen i så lang tid og er trætte. Og så kommer crewet, der har været ude og scout hjem. Nå, Morsing. Hvad så? Nu har vi fundet vores sted, hvor vi skal springe bane. Men der er en bil i vejen, så det er vi i gang med at finde ud af. Hey drenge, vi har bare fundet det vildeste sted. Ham i Audi'en der. Ja. Og vi har stået og bandet over den bil. Der holdt en før, det var ude og scout også. Så står han bare på sin båd. Og en Jameson står bare og fejrer sådan. Ja, det er min bil. Du har ført den? Ja, ja. Og så får vi alligevel sådan, kigger hinanden lige i øjnene og er sådan lidt. Okay, det kunne fandme også være sjovt lige at komme ud og brænde den af. Banerne lå lidt skævt, og det var sådan lidt bumlet. Men vi får lagt ud, og vi går klar, og så går den der banespringsession bare fra 0 til 200 km/t på ingen tid.
Hvorfor er det, vi kører så sindssygt langsomt lige nu? Det er fordi René han gerne vil filme, at vi kører. Så ja, vi kører sådan set bare lidt uden noget rigtigt formål. Nu tror jeg bare for at få nogle videoer, at vi kører. Så det er meget godt. Hvor er vi på vej hen? Hvor er vi på vej hen? Og sådan ideen om at lave en fed gymnastikfilm opstod ligesom på det tidspunkt, hvor jeg lå og var skadet. Jeg lå ligesom derhjemme og begyndte at lege med de her tanker her. Og da Malte Haren og Frederik Bertelsen, de så kom hjem, så inviterede jeg på en kop kaffe og sagde sådan, skal vi ikke prøve et eller andet dag? Nu skal vi bare sætte den gymnastik, som vi kender og som vi elsker, i et fedt lys i nogle nye rammer. Og så var det jo sjovt, da vi så kom afsted, at vi så opdagede, at jamen, det er måske noget andet, når man skal springe hen over en bæk og ind i en minitrampolin og lave en trippelsalto. Og så er der jo bare noget med, at når du skal have flyttet en hel lastbil fyldt med redskaber, eller i hvert fald indholdet af det, igennem mudder af en lille skovsti til en bilkirkegård, så bliver du ligesom nødt til at hjælpes ad.
Det er fandme svært at svare på, altså, hvad det lige er med det fællesskab der. Det var fedt. Man kan jo sige, at vi har også en masse minder sammen. Altså, det er også en tur her, hvor man kommer hjem, og så møder man måske nogle af drengene ude i gymnastiksalen, og så har vi i hvert fald den her tur at snakke om, og det var bare mega fedt, og kan du lige huske dengang? Og man så har lyst til at klokken 10 om aftenen sejle over en, fjord i Norge på en airtrack, så gør man bare det. Kian står og spiller på sin drøm. For days, just give me one shot. Det sjove det er, at hver gang at vi har været på de her ture, eller hver gang vi laver de her konkurrencer, så er der altid nogle nye ting, som vi gerne vil gøre endnu bedre, eller dyrke endnu mere. Og jeg tror, at vi sådan bliver ved med sådan at sådan arbejde med, at vi elsker gymnastik, og vi vil gerne gøre gymnastikken til en endnu sjovere sport at dyrke, en endnu mere sådan attraktiv sport at melde sig til for unge drenge og piger. Og så vil vi også gerne hele tiden skubbe til rammerne for sådan, hvordan kan vi gøre det endnu federe for de aller dygtigste. Da vi kom hjem fra den her jump-off-tur her, så var der i hvert fald ingen tvivl om, at vi ikke var færdige med at lave det her jump-off og lege med den her form for sådan video-gymnastik-agtige ting. Igennem den her tur, der var der ligesom også skabt en eller anden form for sådan filosofi omkring sådan, hvordan vi skulle lave gymnastik. Så kom der en lidt ældre efterhånden, men meget, meget klog mand, Jakob Kramer, og sagde, venner, I skal også lige huske, at vi har lavet en aftale. Og den aftale var, at vi skulle hjælpe dem med at lave en ny gymnastikkonkurrence. Og så ved jeg det sgu ikke, vi holdt den jo bare. Altså et eller andet sted,
Så skrev vi det her reglement, og vi inviterede gymnasterne, og så havde vi solgt 80 billetter på dagen. Og var bare sådan, jamen, så får de 80 mennesker fandme bare en fed oplevelse. De gymnaster, som gik på gulvet, de formåede at blæse de der 200-ish publikum fuldstændig bagover. Så der kunne vi mærke, at vi havde sat nogle rigtig gode rammer. Vi har jo holddragter og sådan noget. Men det er lidt mere loose-loose. Det er lidt mere løst. Det er et andet udtryk. Vi skal ikke i de her trikoter. Vi har ikke så mange regler. Heller ikke i konkurrencen. Jeg tror, det handler rigtig meget om frihed. Og det giver et sted, hvor man kan få en pause fra alt det andet gymnastik, man elsker at lave. Jeg har aldrig nogensinde haft sådan den samme følelse. Jeg kan ikke beskrive det, men at stå på gulvet foran 2700 mennesker, og der bare er sindssygt høj musik, og alle råber, og der er ild, der skyder op, og det kan man ikke beskrive med følelser. Det bliver man nødt til at prøve, hvis man vil forstå, hvor fuldstændig vanvittigt det er.